Det eneste du har tilbage, det er din mødom. Den røg der i hvert fald. Det tør jeg i hvert fald godt at sige. Jeg sværger, jeg får så mange fucking snaps for piger. Jeg sværger, det er faktisk lidt hårdt. Og hvis du ikke sådan svarer ind for sådan... Men fuck er det? Hvor mange piger har du lige? Jeg har for mange nysning, altså jeg sværger. Er det ikke kamphelikopter, der styrte ned i ned på dansk motorvej? Yeah. Det er sikkert en kvinde, der fløj den. Det skal ikke ondt. Ja, lækkert. Jeg kan lide det. Sådan noget der. Okay, som jeg elsker at høre på. Hvad er du så inde i at rive i? Jeg kan se, at du kan med åbne. Så... Accepterer, ja tak. Det tror jeg bare, jeg lader være med. Wallah, du accepterer. Jeg har accepteret bare roligt. Er det Viborg Domkirke, det der? Hvad? Er det Viborg Domkirke, det ved jeg. Det ved jeg ikke. Jeg ved bare, det er i Italien. Mamma mia, pap. Ej, nu skal jeg stoppe med at jeg skal nok være sød med italiener. De har sgu hårdt nok i forvejen. Det var lort, det der. Du blev simpelthen sprunget i luften. Det er satme crazy. Ja. Yeah. Hvad er det værste, der kan ske? Rush! Og så går de fandme på mig begge to. Det er du sgu da relevant til at have to på én gang. Ja. Hvad fanden sigter jeg efter? Hold da kæft. Ja. Du går simpelthen efter en hardcore AK, det kan jeg også godt være med på. Der fører jeg. Han fik han skulle lige slukke min lampe. Ja, det gjorde du jo. Altså, det var jo, du lever jo op til dit idol, jo. Det er sygt, det der. Det er fandme. Det er sygt sagt, om jeg dør. Det går godt, det her. Hvorfor tager jeg? Vi står fra. Jeg ved, men har du... Altså, jeg har ikke prøvet at tage den 9-0 før, men altså... Henge skal vel være den første. Kan du se, det var... Det eneste du har tilbage, det er din... mødom. Den røg der i hvert fald. Det tør jeg i hvert fald godt at sige. Jeg mistede mit i de skraldeskuer, men det var det her. Allah Akbar! Det siger du sgu da ikke. Du siger bare, hvad så, taber. Du siger bare, hold da ferie, hvad kigger han efter? Hvad laver du? Hvad laver du? Nå, du træt eller hvad? Nej. Gamle nar. Hvad fanden mener du? Kommer sgu på den vej. Prøv at se her. Så laver bare den her. Nå. Ej, man. Tog mig lige bagfra. Hvorfor drikke bajer, når du streger? Jack Star, han savner Arya. Ja, det er fandme trist, mand. Der var vel nok en grund til, at det endte sådan. Næste gang så skal du lige passe på med at formulere, hvordan du siger med... han tog mig bagfra, mand. Nej, jeg tog mig bagfra igen. Hvad tænker du på? Nå, men jeg tænker bare, at vi gør på skolen, når vi gør det, når vi er sammen. Ej, det er satme med wild sagt, det der. Jeg er alt andet end homo. Du er mere en fucking homo, dog. Du bollede sgu da en stor på tidspunkt. Hold da kæft, der kom han sgu lige fjes. Jamen er han ikke sort i liv? What did he say? Racist! Jeg siger det bare. Ja, hvad så? Hvad? Jeg vil sgu da hellere være racist end nazist, mand. Okay. Og ikke engang løgn, jeg siger det ikke bare for at være sådan en racist, mand. De er jo fandme for mørkt til at kunne se dem. Det kunne måske også godt være, at alle skulle gå til Louis Nielsen og få nogle briller, men det var det her. Ja, du får ikke invitere mig, når jeg er derinde i din klump, mand. Ja, vi inviterer dig stadigvæk. Fordi jeg selv overvejet mig selv skulle prøve det, men jeg fandt ud af, at jeg er blevet for stor til at kunne fik ind det toilet, altså. Så hoppe i toilettet, eller hvad? Jamen, jeg overvejede, om jeg bare kunne fucking være hele min krop, så jeg næsten kunne være nede i toilettet. Men altså, hvordan? Terrorister! Ja, det siger... For satan da. 2 sekunder. For søren da. Hvad gjorde du lige der? Ja, men jeg kom til, det er fordi, jeg skulle ind på Steam Market, så kom jeg til at trykke på stop CS, kom jeg til. Så jeg lukkede bare mit CS-game med. Du har 150 sekunder. Orden. Jeg bor jo i et lovligt, dejligt land, hvor man ikke må gøre rigtig noget. Du kan jo ikke engang sige kartoffelmus, uden nogen føler sig krænket. Det er fandme crazy.
Du ved godt, hvad man kalder en oceaner med spredte ben. Hvad kalder man også oceaner med spredte ben? Man kalder det cykelstativ. For du ved jo godt, sådan nogle oceaner, de spreder benene for alt, mand. De bliver sgu knævet for højre og venstre, altså. Det er jo wild as fuck, mand. Næsten det samme. Skal jeg skyde dernede? Hvad? Skal jeg skyde dernede? Det forholder jeg mig lige. Skal du have en AK? Nej. Få en af mig. Det har jeg. Jamen, du har sgu ikke købt armor, din åndsbold. Selv den AK der. Kan jeg godt love dig for. Prøv at se her, kan du se det her, det er Big Daddy. Eller hvad? Ej, det Eller tager jeg helt fejl? Det er fordi, jeg synes, du kigger meget ned i gulvet. Men så mister over, altså! Hvor så kan det være? Han planter sgu. Så er der med en mump der, mand. Hvorfor sutter du ved så meget, egentlig? Glas lige det. Det er da dig, der sutter. Nu må du fandme lige stoppe, mand. Det er sgu da dig. Skal du fandme stoppe, mand. Du skal sgu ikke sige, at jeg sutter, mand. Der står sgu 9-1, mand. Hvorfor fanden, altså? Hvad er det der? Der er han nede i rummet, der, din idiot. Han er nede i rummet! Ja. Nej. Det gik det godt.